Nu kan man se alle fugle her. De er oppe og spise. Mor har lagt små kugler ud. De er populære her i snevejret, så kan de ikke finde deres normale mad. Ellers er der sådan en masse fugle indad. Hvad om I skulle zoome lidt mere? Sådan en der, sådan skulle jeg flytte. En spætmejse. En spætmejse. Den kan løbe med hovedet nedad, op ned ad træerne. Den har sådan en lang næb, så den rigtig kan komme ind og tage alle de små dyr, der sidder inde